I denne video viser vi dig, hvordan du tilmelder dig hold i DUF Københavns Oplysningsforbund. Først skal du trykke på kurser for at finde ud af, hvor du ønsker at gå på hold henne. Her kan det eksempelvis være Seniorhøjskolen. Du trykker derfor Seniorhøjskolen. Her kan du se alle mulighederne for hold. Du trykker eksempelvis motion og bevægelse. Du kan her se alle de hold, der går ind under motion og bevægelse i denne kolonne. Ser start, starttid, ugedag, sted, underviser. I denne kolonne kan du se, om holdet er ledige. Hvis den er grøn, så er holdet ledigt, og du kan frit melde dig. Er knappen gul, vil der være få pladser tilbage, men du kan stadig melde dig. Er knappen rød, vil holdet være optaget, men du kan altid komme på venteliste, hvis der skulle blive en ledig plads. Vi trykker på et hold med ledig plads. Denne side giver dig et lille uddrag af holdets funktion. Du kan nu tilmelde dig ved at trykke på tilmeldingsknappen. Her skal du skrive dit fulde navn, efternavn, adresse, postnummer. Den vil automatisk finde din by. Telefonnummer. Ønsker du service-sms, kan du skrive dit mobilnummer her, og du vil automatisk få en sms, at du har tilmeldt holdet. Ønsker du at få vores nyhedsbrev, kan du skrive din e-mail her og gentage. Vi går videre til næste trin. Her skal du skrive din fødselsdag og de sidste 4 cifre. Hernede vælger du deltagertype, og vi vælger almindeligt. Går vi videre til næste trin. Her kan vi vælge hvilken type betaling. Privat. Her skal vi skrive vores fulde navn. Vores efternavn. Vores adresse. Postnummer. Og her vil by automatisk komme ind. Vores e-mail og telefonnummer vil også automatisk komme ind. Vi går videre til næste trin. Her skal vi acceptere, at vi har læst generelle regler for online betaling og tilmelding. Vi går ned og siger tilmelding til indbetaling. Det vil sige, at nu bliver der sendt et girokort. Og her kan vi se kvitteringen.